I dag og hver eneste dag dør 1000 kvinder, fordi de giver liv. De dør, fordi det kan være farligt at føde. Fordi de ikke har en jordmor. Eller fordi de ikke har ønsket at blive gravide. De dør, fordi de er unge. Fordi de er fattige. Og fordi de er kvinder. Men sådan behøver det ikke at være. Kvinder skal have adgang til prævention. Kvinder skal have adgang til jordmødre. Kvinder skal have adgang til akut hjælp, som for eksempel et kejsersnit. Vi ved jo godt, hvad der skal til. Det er et spørgsmål om vilje. I dag kan vi redde verdens mødre fra at dø, når de giver liv. Få mere at vide på FN's Befolkningsfonds hjemmeside.